Velkommen til YouTube, og den her gang er det en unboxing. Det her det er en unboxing for en skærm, vi skal have unboxet selvfølgelig, som jeg lige har sagt. Det er en fail. Og I tænker nok, hvad er det? Altså, hvad er det for en? Det er en BenQ, som hvilket står lige der. Så det er jo lidt nice. Hvorfor jeg ikke er begyndt at pakke den op endnu, og hvor jeg sidder og snakker lige nu, så det er på grund af, at jeg gerne vil give jer nogle specs på, hvad den her skærm egentlig er lige nu. Skærmtype, der er det en LED baggrundstype på LEC-skærm, hvilket er en slash TFT-aktiv, magtisk, hedder det. Det kan sådan i størrelse, det er en 24. Og paneltype, det er TNN, og hvis der er folk, der tænker, hvad er TNN, så, eller TN, så har jeg ingen idé. Formatformel, der har den Rise Screen på 16,9, hvilket er lige så stor som den originale skærm, som jeg har lige nu. Og medfødte opløsning Full HD, eller Full HD på 1920x1080. Så lydstyrke 250 CD/CM2. Og farvesupport, der er den på 16,7 millioner farver. Vandret synsvinkel er på 170, lodret synsvinkel er på 160, og så er det selvfølgelig backlight-teknologi på LED baglys. Og egenskaber farve, der er den sort, hvis I ikke ved det, og så er den selvfølgelig med forbindelse med VGA og DVI. Og så er det selvfølgelig HDMI, som står nede i hjørnet hernede, hvis jeg lige gør sådan her. HDMI, og så står der selvfølgelig Windows 8 ready for den også. Det her, det er skærmen. Jeg zoomer lige ud igen, så I kan se, hvad fuck der egentlig sker. Og hvorfor det er på den her måde, den optager på, det er på grund af, at jeg vil begynde op og unbox den lige så snart jeg har færdiggjort det her med ting og sager. Compact med Windows 7 er den også. Det er til en 64 eller en 32 bit, hvis du nu har det alligevel. Standard formatering på flat panel, der er den på 100 gange 100 mm. Og vægt på 4,1. Men ja, det var sådan set de lille små. Og forsinkelsestiden er på MS. Det står der faktisk også. Men det kan jeg lige huske i hovedet, så derfor så vil jeg... Ja. Men jeg ved faktisk ikke helt, om jeg faktisk skal rykke det her lort tættere på, så jeg faktisk godt kan optage, fordi tingene, den skal jo faktisk ned og ligge, fordi at, den kan ikke stå på højkant, fordi det må en skærm nemlig ikke. Godt så. Den her lille skattebase, som vi skal unboxe lige her, hva'? Ja, så ryster den, det er flot. Vi skal have den ikke? Og der er nok ikke rigtig noget glo på, men den skal have en saks, og det har jeg selvfølgelig ikke lige på mig lige nu, vel? Så det er jo sådan lidt fucked. Men det her, hvis jeg lige kan vente den om, BenQ, de har lavet, hvis man kan sige det, bedre skærme, men det her, det var den billigste, og hvis der er folk, der tænker, hvor meget kostede den i realiteten, så kostede den 1000 kroner. Jeg gav faktisk 100 eller 1030 kroner, fordi jeg fik den fragt se at den skulle komme til døren, så derfor så var det 30 kroner oveni, så derfor 1030 kroner gav for den. Så det er vældig nice. By the way, jeg sagde 5 ms, den er i hvert fald det tids ID, det kan man godt kalde det, så har den 2 ms. Det står, ja, det står hernede i bunden, men det kommer I nok til at se på selve videoen, når den kommer i 1080 selv. Okay. Men jeg synes faktisk, at jeg skal åbne op for den her lille skattebase. Nu skal jeg simpelthen faktisk godt kan se noget. Kan I ikke? Det kan I endnu. Det vil ikke være awesome. Jeg skal bare lige have fat i noget, men derfor så bruger jeg sgu nøgne i stedet for, ikke? Og der er folk, der nok tænker, jamen det må du sgu da ikke for helvede. Don't give a shit. No. Nå, lad os få åbnet op for det her shit. Eller den er så åben her, det er sådan lidt fail. Hvorfor fuck er den det? Nå. Det er nok min far, der nok synes, at han lige skulle se i den inden jo.
har bare ikke skidt forstand. Nej, okay. Okay, lad mig, det var sådan set det. Der var kun lige én ting, vi lige skulle åbne op for, så det er sådan lidt fucked up. Så lad os lige få åbnet det shit. Og så ligger der en fjernbetjening i vejen, mand. Hvad skal der ske? Godt. Og nu er jeg bange for, at jeg vælte den forkert. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Er det? I hvert fald så åbner vi i hvert fald lige op for den her. Vi har nogle kabler. Det her, det må være... Det her, det er pinligt. Enten er det her, det er videt. Eller nej, det er, undskyld, det er vegeret. Undskyld. Det videt, det er vist... Levelet. Det er vegeret, det der, ikke? Så har vi selvfølgelig skiven til den. Så den kan stå ordentligt, jo. Den ligger lige herovre. Og så har vi selvfølgelig... meget lækkert design. Det her, det er faktisk metal. Hvilket er awesome, i stedet for sådan noget plastic shit. Og det er awesome nok, og den her, den skal jeg lige prøve nogle gange, før jeg kan få løst den her op, medmindre det bare er plastik, der bare sidder rundt om den. Men ellers er det en faktisk fed nok ting, man kan bruge. Eller selvfølgelig skal den bruges, men ja, you know. Og nu kommer det mest sjoveste af det hele. Nu skal vi faktisk åbne op for hele PC'en. Selvfølgelig er der en måde, før man kan få den op. Jeg har selvfølgelig lige en brugsvejledning også til noget til sædvanlig hejs med en fucking CD, som hvilket er lort, som hvilket er aldrig nogen, som skal bruge. Fordi den her skærm, til folk der ikke ved det, så den her skærm til at jeg kan have, i stedet for, der er nok folk der ved, at jeg har en fjernsynsskærm også ovenover, og det er den jeg bruger til at have den næste, eller ja, nummer to skærm. Det er også derfor, jeg kigger op hele tiden, på grund af det der, jeg optager som regel. Så derfor så vil det være bedre, fordi jeg har en reol herover, og derfor ville det være bedre, at jeg havde to skærme lige ved siden af hinanden, i stedet for at jeg skal glo op af hele tiden og sådan noget. Så derfor så er det belastende pis. Men vi skal lige have vendt den her op igen her. Så nu skal vi faktisk bare trykke den ud, hvis I forstår. Det der skumgummi der, ikke? Det er perfekt og sådan noget, ikke? Men belastende pis. Nu er papkassen faktisk tom. Kan I begynde at sige noget? Det var papkassen. Så nu skal vi til det bedste af det hele. Og jeg ved faktisk ikke, om I kan se en skid. Jeg rykker lige her hen af, så I kan se, hvad der sker. Det gjorde vi i der, fedt. Så har vi selvfølgelig et strømkabel, hvilket er meget, meget nice, hvis du har en computer, som du har glemt at købe en strømforsyning til, så det er meget godt at have. Men igen, det er kun til sikkerhedsforskyld, så jeg kommer aldrig til at bruge det her. Eller muligvis, når jeg køber en ny computer. Hvilket nok måske gør, men måske igen, så køber jeg nok ikke en ny computer, måske køber jeg måske en anden strømforsyning. Så derfor så ville det være bedre, hvis jeg havde en ordentlig oplader, så den passede, uden at det brænder helt lortet af. Godt så. Jamen, lad os se, hvad den nemmeste måde er at gøre, uden at jeg fnuller fuldstændig rundt med det her pis her. Fordi det er noget virkelig lort, det her. Det er noget virkelig lort. Altså ikke skærmen, men det her hvide snifnukspis. Det her, det er selve skærmen. Nu kan I godt nok ikke se den, men så stor er den jo. Og det er veldig nice. Så nu skal jeg lige have fundet en måde, hvordan fuck i helvede jeg lige gør det her. Skal vi bare sige fuck that shit og bare sige fuck it. Derfor tror jeg bare, vi gør sådan her. Jo. Okay, det vidste jeg bare lige skete, man kunne. Men det var meget nice. Nej, så sker det alligevel jo. Gå nu væk, gå nu. Og folk tænker nok, har du nu fået den af dine forældre? Nej, jeg har købt den for mine egne penge, som jeg har sparet 100 fucking år på at få.
fat i og råd til, før jeg kunne få det fat i den her skærm her. Men lad os få pakket shit for at gøre det ud, så vi kan se, hvad det er for noget PS, vi har at gøre med. Åh ja, den er så tynd, som jeg egentlig har regnet med, den ville være. Det er så awesome. Og de der hvide snif-snuf der, fuck, jeg går helt amok over dem. Det her er selve skærmen. Det giver meget mening, fordi det er BenQ, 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 okay. Det er i hvert fald BenQ. Og ja, det er vældig nice. Og der er selvfølgelig alt muligt med, at man skal pille noget plastikshejs af, og sådan er det altid med de nye ting og sådan noget. Og det er også meget nice. Altså, jeg kan godt lide nye ting med, hvor man skal pakke alt muligt lort op og fuck sig selv op mere der. Men til gengæld så havde jeg selvfølgelig fragten, fordi det der, hvor plastikpæsset altid er, og snæfnukkene. Åh, den er knap ud på siden. Jeg troede, det var fingertouch. Jeg troede, det var sgu da meget lækkert design. Men der tror jeg sgu meget, meget fejl. Jeg tror sgu, at min fejl, det gjorde sgu. Det gjorde sgu. Det tog sgu meget fejl. Så lad os lige pille det der pisse af. Jeg kan godt lige først nu, har jeg faktisk lidt mærke til, at jeg faktisk godt kunne give det lige at fokusere. Fokusere på måde lort i her. Tak. Først nu fandt jeg faktisk ud af, at jeg faktisk godt kunne vende og dreje på den der på det her lort, jeg havde. Det jeg optager med. Og nu røg den ud af synsvinkel. Gider du godt lige at lade være med det der? Kom! I HD, tak. Jamen det her, det er simpelthen skærmen. Nu kan jeg godt se. Skal den en lille smule op. Og så skal den en anelse herhen. Så vi kan se. Det her, det er skærmen. En ordentlig motherfucker, må jeg indrømme. Og det må jeg indrømme, det har været penge værd at få det her. Så, og bagsiden på den, den ser sådan her ud. Og selvfølgelig har den de her porte med, nu skal jeg prøve at se, det er HDMI. Og så har den det hvide og hvidgærede her. Du kan jeg faktisk huske, hvad fuck det hed, det var sgu da egentlig utroligt. Og ellers har den ikke alles, ikke rigtig andet end det, udover selvfølgelig, at den har åbenbart joysticks, eller de der, hvis du har høretelefoner eller et eller andet, så kan du direkte putte den på selve skærmen. Hvilket jeg ikke rigtig tror, folk bruger nu om dagen, men ellers er det selvfølgelig nice. Så har den selvfølgelig strømforsyning, som jeg sagde før, der er det selvfølgelig lige en ledning til selve, og hvad hedder det, selve skærmen, så der kommer liv i den, den er her. Men sådan ser den altså ud. Det her, det er bare skærmen. Det her, det er Chris The Gaming. Oh ja. Det var sådan set det. Jeg vil sige tak for de som er herfra. Jeg er på Christian.dk, og ellers var der ikke rigtig andet end det. Og ja, og vi kan lige sætte med det samme. Vi kan sgu lige så godt tage med den samme, ikke? Jeg fik en slags shoutout-video på et eller andet tidspunkt. Det var før jul, må det have været. Ja, det var det, fordi at, jeg havde faktisk ikke lagt Far Cry-video ud på det tidspunkt. Og der ligger et link ned til hans kanal også, og det er veldig nice. Så jeg fik lidt, godt, kan man godt kalde det, kritik over, hvordan kanalen det kørte, og jeg var meget aktiv, hvilket også var meget godt, fordi det burde jo meget gerne være. Jeg synes, det var en lidt nederen, at han så min kanal på det tidspunkt, fordi jeg havde en, som I nok ved alle sammen, så havde jeg en kanal kørende med eller selvfølgelig min egen kanal, men jeg havde min egen julekalender kørende, og der ligger jeg selvfølgelig
en video op hver dag, fordi det burde jo sådan set efter sådan det hed første og anden og tredje og fjerde og femte og sådan kørte det bare. Og det var sådan lidt nederen, fordi det, der vidste han jo godt, jeg ville køre med sådan set med, ja, at jeg selvfølgelig ville lægge min video ud hver dag der. Så det er sådan lidt nederen, ikke vi, eller ikke kom lidt måske lidt efter jul, eller lidt før jul, eller ja, flot. Men ja, det, jeg vil starte til smør fra, og nu vil jeg begynde at sætte lortet op her. Eller ikke, hold. Jeg vil sætte videoen af hold. Jeg vil sætte skærmen op, og så er det det. Og ja, og så hvorfor jeg har fået to skærme, det er også på grund af, at så streamer jeg måske lidt mere. Og fordi at streame, mens en forældre er her, det er no-go. Så man er nødt til at blive ældre. Så er man sgu nødt til at blive 18 år og bare sige, fuck that shit, nigger. Ja, men jeg vil starte med fra, og vi ses meget snart i næste episode af noget unboxningshejs, hvis vi nu får det på et eller andet tidspunkt. Så, men der kommer nogle nye ram på et eller andet tidspunkt, fordi lige nu så kører jeg med igen Corsa Avengers, som jeg lige kan vise jer her. Kører jeg med Corsa Avengers. Det er 2 GB, 4 GB, eller 2 RAM, 4 GB og 8 GB i her. Og sådan, flot. Sådan her bliver de vist. Ja, det bliver vist sådan her. Så 8 GB. 4 GB, 2 GB og så 8 GB. Fuck, hvor står det her underligt, mand. Det står omvendt for mig. Hvad skal der ske? The fuck? Nå, lige meget. Jeg håber, at den kommer til at være i normalt perspektiv, efter at nu har sat den her video op her. Men jeg vil tage faktisk med fra, og vi ses meget snart i næste unboxing video, eller vi ses i hvert fald snart i næste video. Og der kommer noget Minecraft på kanalen, fordi det har der været i godt og vel efter i slutningen af første video af, eller ikke måske første video, men sidste video af kalenderen, eller julekalenderen var det faktisk, fordi så har der faktisk ikke været så meget andet end det. Der har jo været Call of Duty, der har været Far Cry 4. Og Far Cry 4 begynder jeg nok på at starte forfra, fordi jeg vil gerne vise jer selve hovedkampagnen, i stedet for at jeg bare har fucket det fuldstændig af. Men jeg ved ikke, det er måske sådan lidt, nu har jeg jo faktisk lavet videoer inden for selve Far Cry, så ved jeg faktisk ikke helt, om det er måske en god idé eller en dårlig idé om at gøre det. Så, men det må vi se til den tid. Og så har der selvfølgelig været Call of Duty. På et tidspunkt kommer der også Assassin's Creed Unity. Det er det eneste jeg spil, jeg ikke har gennemført endnu. Efter har jeg faktisk gennemført Far Cry 4. Og så har jeg selvfølgelig også færdiggjort spillet for Call of Duty Advanced Warfare. Denne gang kan jeg finde ud at sige det, i stedet for alle de der ting, som jeg lige har sagt i sidste videoer. Men der kommer jeg for noget Call of Duty Advanced Warfare Online, måske, fordi lige nu PT så har jeg stadig lidt fucked up med, at den lige pludselig siger, advarsels-CPU'en er for brug af for højt, hvilket jeg faktisk ikke burde, fordi jeg har sådan set allerede haft ting med, at den lige pludselig siger, du kan ikke få den her film set, på grund af, at den lige pludselig siger, I didn't give a fuck for you, uden at den lige pludselig siger, lag. Det er sådan lidt. Men den burde den i hvert fald ikke. Og nu må jeg prøve at se og gang og se om det faktisk virker i hvert fald. Men jeg får tak til smør frem. Og husk at like den her video her. Del den meget gerne også med dine venner eller et eller andet. Og give noget konstantik artik. Jeg kan ikke finde ud af udtag, men jeg håber i hvert fald jeg har sagt ordentligt. Og ja, skriv jeres meninger om den her video her, fordi det er faktisk igen både grund første video, jeg faktisk har lavet en unboxing af. Undtag måske lige min iPhone 6, men igen, den var jo sådan set allerede unboxet på det tidspunkt, fordi det var jo en telefon, og jeg havde brug for den. I need it, fucking iPhone. Men det var faktisk min første unboxing for en skærm, med selvfølgelig ikke et fucking strømforsyningsfuck. Den havde jeg selvfølgelig glemt, at man skulle putte ind i selve min, hvad hedder det, i min skærm. De her hvide fucker der, altså fuck af.
Men jeg vil starte med fra, og husk at dele, like og subscribe, hvis du har lyst til det, og vi ses meget snart i næste video, og ellers er det